Så. Jeg går nu så. Nej, jo, det gør. Ej, det vender mig på hovedet. Hold nu kæft, det vender rundt. Gør det nu bare! Jors, gør det! Jors, gør det! Nej, det kan godt hjælpe, at gøre det. Sådan her. Næste, du er lille. Vi gør det bare, så rykker vi op, for du er lille. Gør det nu bare! Gør det nu bare! Gør det nu bare, Jors! Gør det nu bare! Hey, vi gjorde det godt i weekend. Det gik faktisk godt. Prøv lige at se, hvad du kan se. Så rykker vi op sådan her, og så vinder vi. Og så sagde det her, kak! P, hjælp her, P. Hvad nu? Nej, han skud med armen. Er det firmand fuld med armen? Nej, han skal helt op i luften. Han skal helt op i luften. Flyver, ja. Og så... Hvad er det, vi skal? Helt op i luften. Så skal han op sådan der. Ja, sådan der. Den var rundt, ikke? Den var Kig på, hvor han gør. Sådan der. Ja. Ja. Jeg har det. Jeg har det. Jo, selvfølgelig kan man. Jeg har det, kan man godt. Jeg har det jo. Og så rundt med ham. Jeg har det. Jeg har ham. Sådan, ja. Prøv lige at stille dig op. Jeg stiller ham på den anden side. Prøv lige at stående. Han kan lide. Og så vender vi ham. Og så skal han rulles om sin horisontale akse. Så hans horisontale akse. Sådan her. Sådan! Sådan!